Så vil jeg vise, hvordan vi installerer Creo 6. I har jo med de andre videoer set, hvordan vi henter licensen, og hvordan vi får licensen at ligge på licensserveren. Så nu skal vi installere selve Creo-softwaren. Og jeg har downloadet Creo 6 og unzippet. Vi skal lige have med her, hvordan vi henter den nye Creo 6-software. Så på PTC's hjemmeside, op under e-support. Og hvis I er logget ind, eller har været logget ind, jamen så ryger jeg bare direkte ind, eller så bliver jeg lige promptet for at kunne logge ind på den her e-support side. Ruller ned her på download software. Ind under order and download software, tager vi det her link her. Og så har vi Creo Parametric og Pro Engineer. Og der ligger så den nye version af Creo 6. Folder plusserne ud her, og så har vi Most Recent, og så kan vi så downloade den ved at klikke på den her HTTPS-linket. Så bliver de spurgt om, hvor I vil gemme den her henne, og så får I downloadet den. Jeg har downloadet den her på forhånd, så hvis jeg lige hopper frem til, hvor jeg har den liggende. Det har jeg hernede på mit D-drev. PTC, software, Creo 6, så er den nyeste her, og så her ligger den så. Og den kommer ned som en zip-fil, som vi kan se her, som der så skal unzippes, og når den så er unzippet, så kan man så gå i gang med selve setup'et. Og lige få gang i den. Sådan der. Install new software, next. Accepterer aftalerne. Next. Den skulle selvfølgelig gerne komme op med jeres tilgængelige licensserver hernede. Hvis det her felt hernede er helt blankt, jamen så tryk på plus-knappen og så skriv adressen til jeres licensserver. Og så skal den jo gerne stå available ud for der. Next. Den var lige faldet i søvn her. Lige baglæns her. Ja, next her. Så det næste, det er, hvor skal vi placere, altså installere selve Creo 6. Default, så hopper den jo ind i den her program files PTC, og så lægger sig ind i det område. Og det er jo sådan et normalt Windows-kontrolleret bestemt område. Langt de fleste programmer rører det ind og lægger det. I fleste tilfælde så fungerer det også fint nok, og det gør det egentlig også med Creo i langt fleste tilfælde. Der kan dog være nogle ting, man kan opleve, og det er jo, at det her programfiler område, det er jo et Windows-kontrolleret område. Det vil sige, at jeres Windows 7 eller 10 eller hvad man kører af Windows, de restriktioner, der måtte være, altså der kan være noget med nogle rettigheder til, hvor man får lov at skrive og installere, så kan det være lidt uheldigt at placere sin Creo der i det område. Da, hvis man skal ind og lave noget customisering i sin opsætning. Så det, som jeg plejer at gøre, det er, at på C-drevet, der har jeg en PTC-mappe, og så vælger jeg egentlig bare at placere min Creo-installation her. Det gør jo så, at jeg ryger ud over, altså jeg er jo ikke fanget af Windows-restriktioner. Nu er det en mappe, jeg selv har oprettet, og hvor jeg placerer min installation i. Hvis alting egentlig er, så kunne man godt bare trykke på Install. Men jeg vil egentlig gerne gå ind og customisere lidt. Og det jeg gerne vil customisere, det er i min parametric her. Som forhandler her, så har vi jo sådan det meste af softwaren tilgængelig, så derfor så varper jeg lige det her flueben af her. Det er nok begrænset, om I har behov for at gøre det. Men ellers, det der er vigtigt, det er måske den her command configuration. Altså, hvordan er det, hvad for nogle licenser er det, jeg gerne vil have, skal starte op med sin Creo. Hvis I bare har, eller ikke bare, men altså hvis I har den der grund, pakken af Creo, jamen så er det, som I skal bruge nok, bare ved at sige OK. Men altså, hvis jeg siger add herinde, så kan I jo se, hvad har jeg tilgængelige licenser, som jeg gerne vil knytte med en startkommando. Så hvis jeg nu kræver at lave en kommando her, der hedder Creo all, og den tager jeg lige at kopiere, og så sætter jeg den ind hernede. Og så siger jeg, at alt det, der er tilgængeligt, skal knyttes til den her Creo All her. Så vil jeg gerne addere en til, der bare hedder en Creo
Og så en foundation. Sådan der. Og en til der. Og den indeholder så kun det her. Og på den måde, så kan jeg jo starte forskellige greve op. Ligesom I vil kunne gøre. Altså hvis I har nogle greve udgaver, hvor man siger, at man godt vil have måske en grundpakke kræve, måske sammen med noget Advanced Assembly, eller en grundpakke sammen med noget Advanced Surface, altså det der IXDX-funktion, eller hvis man har noget piping cabling tilgængelig, eller noget simulate, jamen så vil man på den måde kunne lave start kommandoer. Og når man så starter sin kræve, jamen så vælger man jo ud fra, hvad for en menu det er, man gerne vil have, og hvordan kræve startes op. Og så er det sådan, det kører. Den nederste linje her, den vil jeg så lige slette. Men ellers så siger jeg bare OK til det her, og så install. Og så går den ellers i gang med at installere her. Så det plejer sådan at forløbe sådan okay. Så jeg pauser lige min video lidt og starter den igen om lidt. Så nu er min installation næsten færdig. Der er så noget firewall her, jeg lige skal kvittere for at godkende. Og der kan være flere af dem. Hvad siger den her? Noget warnings på. Jeg tror egentlig ikke, det er noget alvorligt. Info herover. Ja, der var noget Java. Det er en anden historie, det må vi komme tilbage til senere, men Java er jo blevet fra at være et frit tilgængeligt program til at være noget, der man skal til at abonnere på os. Så vi lukker lige ned her, og så kvitterer vi her. Og ja, her der havde jo min installationsfil fra min setup, men jeg placerede jo min kræve herover i den folder her, der hedder cptc, og så kræve 6000 her. Det jeg vil vise her, det er jo, at hvis man ikke har, eller jeg vil sige, en generelt god ting, det er jo, at inden under den her common files, når man har installeret sin kræve, så kan man køre under det her kræve standard. Og der kan man køre sådan en lille batfil her. Og den her batfil, den vil jo så gøre, at hvis man ikke har så meget sin egen brugertilpassede standarder med ISO setup og alt muligt andet, så vil jeg køre den her lille batfil, så vil den blive rettet ind efter et ISO setup, altså informatisk setup. Så herop, der når vi starter batfilen, så siger vi så, at vi skal bruge ISO drawings med første vinkel her. Så vi trykker på 5 og trykker enter. Det her, det kan godt være, at når man kører den her batfil her, og så trykker 5 og enter, at så får man noget access denied. Og når man gør det, så er det typisk fordi, at man ikke har valgt, altså det er fordi, man typisk har valgt at placere sin kræveinstallation i den her programfiler. Det vil sige, der er jo nogle restriktioner for, hvad man må foretage actions ind i de her områder her. Men ved at placere det uden for programfiler, jamen så kan man godt køre sådan nogle handlinger som det her. Så det var et eksempel på, hvordan de her restriktioner kan påvirke en, hvis man placerer det ind i den her programfiler her. Inden jeg starter min kræve op, ja, en startfolder var måske meget godt at have. Igen, det vil kræve 6. Jeg har ikke haft det installeret før. Så nede under min PTC her, der har jeg en eller anden startfolder. Det kan være, at jeg skulle lave en, der hedder kræve 6. Sådan der. En config-fil specifikt lige for det her. Der kunne jeg også tage den fra den anden mappe, jeg havde her. Så siger vi lige copy. Og så hopper vi over i 6'eren og paster den ind der. Og så er der kommet en masse ikoner på min skrivebord. Heroppe der lå min parametric kræve 6, men der er også kommet alle mulige andre ikoner fra alt muligt andet PTC-software her. Det er bare genveje, den smider ud. Den plejer jeg normalt bare at vælge ud, og så trykke på den store delete-knap, så de forsvinder. Så nu har vi kræve 6'eren tilgængelig, og vil jeg gerne lige have, at min kræve 6 skal starte nede i det map, så højreklik her på stien, gå ind på selve start-ikonet under egenskaber, properties, og så siger den skal starte herinde. Okay, og nu prøver vi at starte 6'eren op. Og her har jeg mit spørgsmål, hvad for nogle af de her to startkommandoer vil jeg benytte mig af. Jeg tager den, der hedder all. Første gang, der er der lige igen sådan noget firewall settings, man skal kvittere for at få lov til. Og igen, hvis man ikke har alle rettigheder til at kunne gøre det, så skal man altså have fat i en eller anden administrator med nogle stjerner på skulderen, der kan godkende og kvittere for de her firewalls blokeringer.
Og så er jeg så i gang. Så der var lige en tilbage der. Det skulle den gerne huske sådan, så næste gang vi starter, så bør den ikke komme op med de spørgsmål her. Så nu er vi i gang med kræve 6. Det er lidt nyt for mig. Så jeg har ikke kigget på den før nu her, da vi starter op første gang. Så må vi se, om den kommer i sving. Og der ser den sådan her ud, ja. Så det er kræve 6, installation af det, og så er det også bare at komme i gang med at bruge det.